Jeg synes, at festen den er gået meget godt for mig. Men i der er det gået så godt, fordi at de familien var ikke samlet. Nu er Ali heldigvis kommet hjem fra hospitalet, og han er rask igen. Det er kun mig, der er lillebror. Det er også mig, der er storebror. Og det er sådan ret fedt, fordi at så har man sådan en, man kan bestemme over. Man har sådan en, man skal passe på, og så har man sådan ansvar for en. Nej, den her, den er til dig. Nej, Ali, nu skal du lade være. Åh, mand. Bare fordi du vil have det. Vi skal lyse. Vent nu! Værsgo! Ja, hvor er du klog, mand. Jeg tror, at han har det med mig, ligesom jeg har det med min største storebror Abbas. Jeg ser op til ham, og det kan være, at min lillebror ser op til mig, fordi at jeg kan for eksempel lave salto på en trampolin, eller hvis jeg nu kan løbe mega hurtigt, så vil han også være sådan lidt som lynet. Jeg er faktisk den bror, han er mest glad for. Det er ikke fordi, at han tænker, okay, nu er det kun mig. Men altså, han er også glad for at alle de andre, og kysser dem og krammer dem. Men det er sådan mest mig. Sådan, vi er sådan brødre, men vi er sådan rigtig gode venner sammen. Jeg elsker min lillebror, Ali. Jeg er virkelig glad af ham. Ej, nu fik jeg tøjerne. Han er landet, er han ikke? Jo, jeg tror bare, vi mangler hans bagage. Så kommer han ud fra. Så jeg håber, han har en gave med til mig. Ja, han kom. Hvor? Han er derovre. Hvad så, Agnes? Hvad så? Gør det. Gør det, hvad så? Det er bare dejligt, at alle er hjemme igen. Ali, han er kommet hjem fra hospitalet, og Ahmed, han er kommet hjem fra Irak. Og kig, han skæg! Kig, jeg sagde det jo til dig. Selvom Eid var mærkelig og anderledes, så var jeg sikker på, at magien nok skal komme tilbage. Ja, nej. Ali, sig til ham ja. Ja! Føl magien, det er, når man tosser rundt og hopper rundt og bare har det så sjovt. Hvis man føler magien, så føler man det sjovt ved livet. Vi ses! Jeg har. Mamma, jeg har. Jeg er bare god til det der med at føle magien. Det er bare mig. Hokus pokus, det findes altså. Folk tror ikke på det. Det gør jeg.